Sparekassen Østjylland præsenterer Kurt kom forbi. Så kan jeg komme med, præsidenten nu at køre? Du er velkommen. Han er præsident for Harley Davidsons 6.000 medlemmer i Danmark. Michael Stanley Christiansen, det er hans navn, men efter 20 år som skovarbejder blev han kun kaldt for Michael Skovhugger. Han er bidt af en gal Harley Davidson-maskine, men det er samtidig historien om vildmanden fra skoven, der blev en moderne forretningsmand. I dag sælger han nemlig motorcykelrejser til hele verden. Eventyret det starter, når du trækker din motorcykel ud af garagen og gør dig klar til at komme afsted. Fordi allerede der begynder man at sætte sig op sådan rent mentalt til de her oplevelser, som der venter en, ikke? Sammen med sin kæreste Kirsten driver Michael MC Travel. Årligt sender de 500 mennesker ud på kortere eller længere motorcykelrejser. Det er jo fordelen ved at være direktør i egen virksomhed, det er, at man kan jo tillade sig at gøre sådan noget her i arbejdstiden. Men ikke efter mange timer, vel? Nej, så går det hører til sjældenhederne. Hængekøjen er behagelig, men det er ikke den, der trækker mest. Det er lysten til at leve livet på 2 hjul, der driver værket. Et af de eksotiske steder, Michael Skovhugger sender motorcykelentusiaster hen, det er Cuba. Han kan noget, som andre ikke kan. Som den første nogensinde har han fået lov til at medbringe motorcykler ind i Castros Cuba. Komme ud og møde nogle andre mennesker, nogle andre kulturer, smage noget andet mad, noget andet øl, alt muligt. Det er jo livet. Og livet bliver jo ikke genudsendt, så det er jo med at være på, når vi er her. Sidste gang eksempelvis på Cuba, hvor der blev sagt farvel til vores kubanske venner derovre, vores guides. Der var der jo flere, selv af de hærdebrede folk, som stod og blev lidt fugtige i øjnene, fordi det var en stor oplevelse for dem. Jeg kender ikke en mand, der rejser så meget som ham. Han burde helt holde det til efternavn. Ved siden af at arrangere rejser i MC Travel fra hjemme i Hasselager, har Michael sammen med 3 hjælpere brugt 3,5 år på at udvikle det største motorcykeltræf i Danmark nogensinde. I pinsen var 18.000 motorcyklister fra hele verden sammen til Super Rally i Fredericia. Det at få lov til at afvikle sådan et arrangement sammen med en god stab af vores medlemmer fra foreningen, det er en stor ting. Både som person, altså den personlige udvikling, du får ud af at være med til at arrangere sådan et arrangement. Og så se, når tingene de lykkes, og det falder godt ud. En af de deltagere, der nød de 5 dage i Super Rallyet i Fredericia, var den tidligere kollega og ven Valle Petersen. Også det står udenfor og var dernede og se, hvordan det var, og hvordan det hele det gled i olie dernede. Det var helt fantastisk. Michael har sådan en forunderlig måde på at være autoritær og så stadigvæk være kreativ. Og det er det giver ledelsen i Harley Davidson Klub Danmark, vil jeg sige. Han er en fantastisk præsident for den klub. Det er jo en af de ting, som i virkeligheden udmærker motorcykelverdenen, og måske i særdeleshed Harley Davidson-verdenen. Det er, at vi kan altså godt tage et tog fra Aarhus København, uden at skal flå lortet fra hinanden. Eller tage til et træf, uden at skal bokse og slås og ja, alt muligt andet. Men I får noget bajer? Det kan jeg garantere dig for. Michael skal ikke have alle laurbærene selv. Uden kæresten Kirsten Lenander ville han være ildestedt. Hun kører selv Harley og hjælper ham med rejserne og stævnerne. Det er Harley Davidson-maskinen, der har omdrejningspunktet i vores liv, ja. Hvordan har I mødtes? Jamen, vi mødtes i 2002 på et træf i Fredericia, og så har vi hængt sammen lige siden. Hvis hun ikke var der, hvad så? Jamen, så vil han jo flak for vildt rundt fra den ene servicestation til den anden og spise biksemad og drikke citronvand. Det tror du? Det er jeg helt sikker. Til daglig arbejder Kirsten for TDC som centertekniker, ligesom Michael elsker hun at sidde på nakken af en Harley. Jeg har altid haft en drøm om at få lyden enten af en fiskekutter, en V8 eller en Harley Davidson. Og så faldt valget på en Harley Davidson. Pragtfuldt. Og det bedste, det er simpelthen, at alle sanserne, de bliver 100% åbnet op. Duften, synet og hørelsen. Og det allerbedste, jeg ved, det er i maj måned her, hvor rapsmarken, den står i fuld flor. Og jeg elsker det. Men det er en dyr fornøjelse at købe ud og se på rapsmarkerne i maj. Tilsammen har Kirsten og Michael motorcykler for godt og vel 1 million kroner. Ja, vi betragter det som vores sommerhus. Og det er, vi kører meget. Og
det så har været vores valg af vores sommerhus, i stedet for at skal have 2 hjul. Efter mange år som skovarbejder blev Michael faglærer, og han elskede at være i skoven. Men hans store kendskab til Harley Davidson gjorde, at han blev tilbudt jobbet som salgschef for Caps Harley Davidson i Risskov. For ikke at ende som en udbrændt faglærer, så bestemte jeg mig for, at jeg skulle i en helt ny verden. Og der fik jeg faktisk et tilbud fra Harley Davidson om at blive salgschef for dem, og den udfordring, den tog jeg så op. Og det var i den forbindelse, vi så fik vores rejsebureau, som vi har i dag. Det er langt fra nødvendigt at eje en Harley Davidson for at komme med på en af Michaels motorcykelrejser. Alt, hvad der kan trille, er velkommen. Harley Davidson, det er jo lidt af en religion for mange. Altså, hvordan ser du på det? Er det også en religion for dig? Nej, det er det ikke. Hverken religion eller fanatisme. Jeg har det sådan lidt med det, at hvis man bliver for snæversynet, så begynder man at flyve ind i højhus og slå hinanden ihjel med bomber. Og den form for fanatisme bryder jeg mig ikke om. Men selvfølgelig fylder Harley Davidson noget i mit liv. Hvad er det for, man skal være en blærerøv, man kører sådan en der? Det er det sikkert for nogen. Det er jo ligesom at køre rundt i en Porsche, eller en Ferrari, eller en Rolls Royce, eller Bentley, eller hvad ved jeg. Altså lidt potensforlængeragtigt? Nej, det ved jeg sgu ikke om hvis den skal erstatte sådan en Viagra, så bliver det sgu en svær en at sluge. Men selvfølgelig, for nogen er det jo sikkert sådan, ikke? Michael købte sin første motorcykel, da han var 16 år, og for ham er Harley både eventyr og transportmiddel. En motorcykelrejse, uanset om du kører til og fra arbejde, eller du kører en tur ud over det danske land, er en mental rejse, og man har fået batterierne ladet op, når man kommer hjem igen. Og det er fuldstændig ligegyldigt, om solen skinner, som den gør i dag, eller det har været en tur i en regnby. Så har man det bare bedre rent mentalt, når man kommer hjem igen. Men det er jo ikke så sundt igen. Altså man kan jo sige, en cykeltur, det er måske sundere. Jamen, det kan du have ret i. Men det er jo et spørgsmål om at have en sund sjæl eller et sundt legeme, ikke? Har man begge dele, er det jo perfekt, men jeg ved ikke, hvad der er bedst. Du cykler aldrig? Ikke hvis jeg kunne undgå det. Hvad er din drømme for de kommende år ellers? Jamen, halvt år motorcykelkørsel på Cuba og et halvt år i Europa. Det lyder fascinerende. Tak for i dag. Selv tak. Hej. Hej. Sparekassen Østjylland præsenterede Kurt kom forbi. Her er det blevet tid til en varm vejrudsigt for weekenden. God fredag aften. TV2 Østjylland og Østjysk Bank præsenterer vejret. God aften. Efter en ganske pæn dag i dag, nærmest sommerlig dag, men dog lidt blæsende, så fortsætter lørdagen i samme stil, stadigvæk med en op til frisk vind, som kommer til at stå ind her igennem Aarhusbugten og også ude på Djursland, med ind over land, så bliver det sådan lidt mindre med vind. Og det er også herinde, man finder de højeste temperaturer i morgen, med temperaturer op omkring 5-26 grader, mens man herude langs med østvendte kyster nok ikke kommer meget over 21 grader, så ude på Anholt, der skal man nok ikke forvente temperaturer over 20 grader. Men i hvert fald en ganske flot sommerdag til store dele af Østjylland, og solen kommer i hvert fald til at skinne på alle sammen, og det hele fortsætter altså søndag med høje temperaturer, mandag lige så måske en overgang lidt flere skyer, og så tirsdag og onsdag stadigvæk tørt og solrigt, men med lidt faldende og stadigvæk sommerlige temperaturer. TV2 Østjylland og Østjysk Bank præsenterede vejret.